Torsten Grunwald, jeg er redaktør af Stiljournalen. Der er 4 ting, jeg ofte tænker over, når jeg klæder mig, som du måske også kan bruge til noget. Det er tøjets snit, det er tøjets farver, det er tøjets mønstre, og så er det de teksturer, jeg er gang i. Hvis vi tager snittet først, så er det jo sådan, at et jakkesæt skal være skåret, så det basalt set passer dig. Det skal sætte sig fint på dig, og det skal være bekvemt at have på, og du skal føle dig hjemme i det. Men derover, så skal snittet jo også løfte dig lidt. Det skal flattere dig, og det er jo lidt forskelligt, hvordan et snit flatterer. Det er jo meget, hvordan man er som person, og ikke mindst, hvordan man er skruet sammen rent fysisk. Et praktisk trick er at tage et par jakkesæt, og så stille sig foran et spejl, og så se, hvad det her jakkesæt og det her snit nu gør ved staturen. Det er svært at sætte det på formel lige præcis, hvad det er, der fungerer, men i hvert fald så får man nogle ret konkrete oplevelser der, hvor man kan sige, ups, det der, det er lige noget for mig, det der, ej, det er ikke så godt til mig. Snit, vigtigt. Farver, også meget vigtigt. Når vi taler farver, så er vi jo ofte noget med noget slips og noget skjorte og sådan, ikke? Det er jo meget der, farverne kommer til stede, og i brystlommen til klædet. Hvis vi går lidt dybere ind i det, jamen så er det, så tænker jeg i hvert fald over det også på 2 måder. Altså enten så har du nogle forskellige farver, du har rød og blå, eller arbejder du med nogle nuancer inden for en farve. Man har den lyseblå skjorte med det mørkeblå slips, og det er jo rigtig, rigtig klassisk kombination, og det der jo fungerer sådan grundlæggende godt med den, det er at du har en fælles farve, du er inden for den blå farve, du har nogle harmoniserende, og så skaber du sådan noget kontrast i nuanceforskellene i lysstyrken. Og det er jo så det, du får både noget energi ind i påklædningen, men samtidig så harmoniserer du. Det er meget, meget vigtigt, når vi taler farver hele tiden. Og det vil jeg sige, det er også lidt det samme over med mønstrene. Jeg vil sige, det er måske rigtig god ting at se mønstre i sammenhæng med farver. Fordi hvis man sætter rigtig, rigtig meget knald på mønstrene, for eksempel store striber og store mønstrede slips, jamen så er det måske en meget god ting at prøve at dæmpe hele showet med lidt uden stram farvebrug, så man ikke samtidig også giver op på hele farvesiden. Og man kan egentlig også tænke den situation omvendt. Altså hvis man har gang i mange farver, jamen så skal man barbere rigtig kraftigt ned på mønsterbrugen. Ellers bliver det sgu lidt for vilde sager og Oslobåd og sådan. Så snit, farver, mønstre, og så har vi teksturerne, og de bliver især aktuelle, når vi taler den selvstændige jakke med bukser. Der har vi jo en kontrastpåklædning i sin sådan grundkonfiguration, og der har vi altså også behov for noget harmoniserende. Og det er meget noget med vægtklasse og grovhed. Altså har du en grov jakke på, så er det altså ligesom også vigtigt, at du har nogle bukser, der kan matche den jakke i grovhed, i rustik natur. Og hvis vi går videre ned der til skoene, jamen, så skal skoene ligesom også følge med. Man skal jo ikke have et par små fine sko på til en grov påklædning. Og igen så gælder det omvendt. Meget elegant påklædning kræver også elegante og fine sko. Så der skal være sammenhæng i påklædningen, og der skal være kontrast. Og i den forbindelse, jamen, så kig efter snittet, kig efter farverne, kig efter mønstrene, kig efter teksturerne. Så er du i hvert fald rigtig langt på vej. Tak for mig. Vi ses.